Inden vi går videre med det svenske drageprojekt, vil jeg lige helt kort fortælle, hvordan tidevand opstår. Her har vi jorden, og her har vi månen. Månens tyngdekraft den trækker i verdenshavene, sådan at der er højvand lige ud for, hvor månen står. Og når månen så bevæger sig rundt om jorden, ja, så følger højvandet med. Her ser I månen, der drejer om jorden. Men faktisk er omdrejningspunktet for jorden plus månen ikke i midten af jorden. Nej, de drejer i fællesskab omkring et centrum, der ligger i kanten af jorden. Cirka der, hvor pinden står. Jorden slynges altså også lidt rundt. Og derfor er der på den side af jorden, der vender væk fra månen, en masse centrifugalkraft, der trækker vandet ud til et højvande. Og på den modsatte side, den der vender ind imod månen, er det tyngdekraften fra månen, der trækker. Sådan skabes tidevandet i grove træk. Det er det, der gør, at der er højvand 2 gange i døgnet. Præcis når månen står ud for dig, og præcis når månen står på den modsatte side af jorden.